december, og jeg har besluttet mig for at starte den her julekalender. Og her bag mig, der ligger en masse lækre ting, som jeg har vil lave en kæmpe julegiveaway med, som bliver trukket den 24. december. Jeg vil lige starte med at vise jer de ting, der er med. For eksempel så har jeg fået sponsoreret nogle ting, blandt andet den her strie fra Tempestrup Brydeudstyr. Det er en af de striler, jeg selv er rigtig glad for, især med Abdallah, nu når han jo er hvid, hvilket ikke altid er lige nemt. Så jeg synes, de er super gode til at for eksempel pletterne. Også fra Tempestrup, der har jeg sponsoreret det her traktor i lilla. Og fra Tempestrup har jeg også sponsoreret en skuldbyder. Det er nok nogle fester, der bliver glade. Udover det, så har jeg de her håndvarmere, som man enten kan proppe i ridestøvler eller handskerne eller sådan noget. Dem har jeg i hvert fald selv brugt rigtig meget og er rigtig glad for, nu når der bliver koldt. Udover det, så har jeg et par lækre bandager fra Hors. Med elastik og flis. Også rigtig lækre. Så har jeg en kasket fra Dansk Varmblod. Fra Gulerodskongen har jeg på sponsoreret endnu en strile af dem, jeg selv er så glad for. Så har jeg en grine i mørkblå og en antik i lysblå. Så har jeg sådan en skabelon til at lave hjerter på f.eks. ponyerne, hvilket jeg selv synes er super fedt ud, hvis jeg må glimre. Så har jeg sådan en svedskraber her. Og så har jeg en mørkeblå hud, som jeg selv synes er fin, som er skinnende. I hvert fald en smule. Så på en anden fritid, der har jeg fået sponsoreret sådan en kæmpe gavepose her med alt muligt lækkert i. Der er f.eks. en pose skulder. Udover det, så er der en masse prøver på hunde- og kattefoder. Der ligger også en julekalender, hvor du blandt andet kan vinde et halvt års foderforbrug, eller gallabilletter ned til Herning, eller en horsepakke osv. Der er en masse andre lækre ting her i, og bøtter og sådan noget. Til sidst, der er der det her lækre underlag, som er kommet i, og super fede farver, synes jeg selv. Udover det, så ved jeg, at der er noget på vej fra senior rideudstyr, hvilket vist er to pandemund. For at deltage i den her konkurrence, så skal du gå ind på min Facebook-side, Gade og Christensen, og så skal du kommentere den her video og tag nogle af dine venner. Udover det skal du selvfølgelig like siden. Jeg trækker vinderen den 24. december. Men udover det, så kommer der en masse afsnit ind til selvfølgelig, hvilket jeg håber, I vil følge meget med i. Der kommer alle muligt fra DIY-ting, bandager for eksempel, til mig og Abdallah til varm-up, som jeg lige har været med til med sig sammen med Sandra osv. Der kommer mange spændende ting. Jeg håber rigtig meget, at I har lyst til at følge med og selvfølgelig deltage i mine konkurrencer.